Nyd hverdagen med dette strygebræt i kompakt design. Det er perfekt for dig, der ikke stryger så ofte, men stadig ønsker et flot resultat. Kvaliteten er i top, og derfor får du 10 års garanti på dette strygebræt. Dette strygebræt er ultrastabilt, har metalholder, som holder alle dampjern i standardstørrelse i diagonal position, og er beregnet til såvel højrehåndet som venstrehåndet betjening. Det smarte bomuldsbetræk har et lag af elastisk skum, designet således, at det altid forbliver udstrakt på plads. Dette strygebræt har en sikkerhedsmekanisme, der forhindrer det i pludselig at klappe sammen. En ekstra sikkerhed for dig med små børn. Desuden forhindrer låsefunktionen, at brættet utilsigtet foldes ud. Arbejdsområdet måler 110 x 30 cm og er velegnet til strygning med damp. Højden kan justeres i 7 trin fra 69 til 96 cm, og betrækket i perfekt pasform kan også udskiftes og kan fås i andre stilfulde designs.